Halløj, og velkommen til. Jeg viber altid ved den her sang. Altså, det, jeg tror, jeg skal have en anden musik i baggrunden, fordi jeg er sådan banger. Men og velkommen til Brock Simulator. Nej, det er det ikke. Men mig og Uffe, vi spiller lidt, og ja, jeg tror, vi bliver godt enige om, at efter spillet et par dage, der er mange ting, der skal fixes. Blandt andet, UFO'erne, de er altså, ja, de er irriterende, fordi det der med, at de skyder dem ned, så er de døde, men så har de et liv mere, og nogle gange et liv mere, eller som de har taget dem fra en alien i første omgang. Fordi de der skud, som de skyder, de skader ikke så meget, de skader 30 eller sådan noget, men de smadrer så meget, altså alle builds smadrer de. Og så er der den der gun, som jeg har brugt mig før, fordi jeg kan også godt lide den, men den er også træls, hvis der er flere, der har den, fordi man kan ikke gøre så meget ved det. 170 igennem, altså, eller hvad det nu er, 180, 190, altså reality, det er voldsomt, det er meget damage, det er jeg ikke stor fan af. Og så den der scanner-ting, den er jeg sgu ikke så glad for, fordi det er fedt nok, at man kan skyde, og man kan sådan se, hvor folk er henne. Men det kunne man også med en flare gun. Den havde 6 uses, det var det. Så kunne det gøre mere. Den der Recon scanner man, eller hvad den hedder, den har 2 skud, men den recharger hele tiden, så du kan blive ved med at sidde og skyde, og du kan hele tiden se, hvor folk er henne. Specielt sammen med den anden gun, så det er så bare, det er voldsomt. Ja, det. Fordi det er jo princippet wallhack. Jeg ved godt, det er jo intended wallhack, så det er ikke noget, det er nogen, der snyder på nogen måde, men det er ikke sjovt at spille mod, at man kan se, hvor folk er henne hele tiden. Det tager bare lidt af charmen ved det væk, synes jeg. Så. Men de har lavet en update, de har fjernet frøer. Wow. Fed update. Så. Ja, jeg er lidt. Jeg spiller ikke så godt for tiden. Det gør jeg ikke. Det indrømmer jeg gerne. Overhovedet ikke. Jeg rammer ikke så meget, som jeg har gjort. Men jeg gad godt, at de der ting lige blevet fikset en lille smule. Så Epic, please. Det går de sikkert, det er. Men stadigvæk. Ja. Det kunne være lækkert. Det kunne det da. Men stadigvæk. Lad os komme i gang med videoen. Nåede vi det andet i går? Nej, det gjorde vi. Gør vi der ikke. Vi lander i pladsen i stedet. Okay. Der er du hårdt ud med UFO, eller det har du ikke set? Jeg så det godt, men jeg tænkte overhovedet ikke over det. Jeg har faktisk fundet lidt ud af, at jeg måske hader flere ting, der er kommet i den her sæson. Ja, altså, man ikke tænke bare lige skal sådan. Man skal lige finde ud af, hvordan man gør. Altså, for eksempel det der, når man bliver taget af en UFO. Der er nogen, der siger, at man bare kan skyde den, og det føler jeg også, at jeg har gjort nogle gange. Men andre gange, der synes jeg bare ikke rigtigt, at man kan gøre noget, så man bare sådan helt stil. Jeg synes også, nogle gange, så skyder jeg på dem en gang, og så slipper de bare en. Og andre gange, så er det bare sådan, man skyder, man bliver bare ved med at skyde på dem, og der sker ikke en skid. Jamen, det er det. Jilly! 1 HP. Han har 2 HP, faktisk. Han fød? Wait. Det var en AI, der nakkede. Ja, den er UFO, der nakkede. Det skadede kun 10, men han havde 2 HP. Okay, de ringt. Kun to om. Prøv at være med Mekket. Crack. Nej, den anden UFO, den gik i vejen for ham. Han popper stadig Mekket. Hvorfor stopper Mekket ikke nogensinde? Ved du hvad? Nu bliver du taget. Bedre. Åh! Headshot! Wait, what? Jeg rammer ikke med den her lige nu. Giggle HS. Der kommer 2 UFO'er bag os. 2 UFO'er bag os. Wait. Crack. Wait, hvad fa... Okay, hans mate er så i den anden UFO. Har du nogen AR skud? Nej, jeg har 14 i min AR. Jeg har 16. Så det er... det er jo en magasin det samme. Øj, nej, jeg blev launchet op i den! Jeg kommer ikke væk! Jeg er ikke rigtig... nej, du kan ikke gøre noget. 85 på dem begge to, tror jeg. Hvad? Fuck, jeg havde UFO'er, mand. Det er fucking Brutes 2.0! Ja, så galt er det ikke, selvfølgelig ikke, men... Og jeg er frem med det der, ikke? Jeg kan ikke gøre noget. Nej, man kan ikke gøre noget! Den sad mig nu. Ah, fedt. Jeg er ikke bare ærsket til det her. Se, det var fedt det der. Fedt. Jeg hader dem. De er ikke, altså, de er ikke sjove. Ej, de skal have mindre liv i hvert fald. Det der med, at de har 3, at de kan komme op igen. Og... ej, de skal lige gøre stille med dem. Ja, der var ikke meget at gøre. Jamen, det. De skal heller ikke smadre så meget, de der. Ej, det er rigtig nok. Skuddene, det går, at de ikke skader på mennesker. Men de smadrer jo alt bills. Jeg vil hellere have, at man kan bygge, og så de skader mere. Ja, heller. Enig. Jeg havde ellers et godt game der. Jeg havde lort igen. Jeg blev kill-sealed af en NPC, og...
It's you! Thank you. Jeg rammer sgu i dag. Det var godt. Det er vi gode for. Ja, Jax, der er ikke noget styrt endnu. Man skal ned, så synes det er mærkeligt, at man skal... Jamen, det er også derfor, jeg ikke gider at sidde i en selv, fordi jeg... De er irriterende at spille mod, men jeg kan ikke finde noget at spille med dem. Nej. Kan man egentlig drukne en UFO, tror du? Det ved jeg ikke. Den er nede i vandet. Skal vi se, om den virker? Man kan ikke drukne en UFO. Det er sgu lidt cool. Ja, det er det. Oh, 100. Nej. Stærkt kæmpet, ellers kan jeg. Ja, den er vildt træls at spille mod. Specielt sammen med den der scanner der. Det er sådan en strong combo. Jeg er ikke glad for den. Det er potentiale til at blive en virkelig god sæson. Det synes jeg, det har. Men der er mange ting, der lige skal sådan fikses lidt en lille smule derfor. Helt sikkert. Jeg lander bare her, og så tager jeg ud til lamaen, tror jeg. Okay. Kan jeg få den med 30 SMG-skud? Nej. Nu kan jeg ikke i hvert fald. Nej, det er rigtigt. Det er faktisk umuligt. Kom ud. Take me home! Date med store brain moves, det der kan. Det ved jeg så ikke, hvor store brain moves det er der. Jo. Den har bare ikke så meget liv, så hvis den bliver skudt på, så... Så er det small brain moves. Ja, det er det. Hvad der kæft, det var big brain moves. Men lad mig lige prøve at hoppe op igennem den der. Ja. Kan du ikke. Det er sgu da kidnapnings, det her. Når du skyder den, så kan den ikke stikke af. Det er nemt. Jeg står bare og ryster helt. Don't shoot me. En UFO på en UFO. Hvor skal vi ind, siger du? Jeg tænkte bare, at vi skal da bare så højt op som muligt, fordi det... Jo, det kan vi godt. Kan godt blive højere. Vi tager over til droppet. Okay. Kan man egentlig bare hoppe ud her? Jeg tror ikke, man kan, nej. Det er nemlig det der problem. Jeg hoppede ud for meget højt lige før. Men... Er der vand nede? Kan du tage ud over vandet, så kan jeg hoppe ud i vandet. Så der kan jeg vise dig mit udsprings-ax. Gør det. Wait, jeg fortsætter med emote. Nu find... Nej, jeg kan... Kom. Jeg tror, du er good. Tror jeg ikke. det er min... Den anden UFO her, jeg brugte, den virker ikke. Men jeg rører ikke fremad. Var det fordi, jeg emote det startede med? Det tror jeg måske, det var. Jamen, det virkede som om, du røg baglæns, da du har ved. Så... Det var en flot udspringstrik. Ja, shut up. Wait. Det er ærgerligt at lave et hovedspring lige her, når vandet er der. Jamen, det kan jeg godt se nu, altså. Han har 30. Han sidder bare og skyder på nogle andre, han er ligeglad. Han aner ikke, hvor det kommer fra, det der. Nej, det kan det godt. Han har ramt 30 igen. Okay, jeg tror faktisk, at han skulle have 10. Han skal have 30. Han har givet op med at bygge. han er cracked. Han er bag dig nu. I er virkelig low. Det var fisk. Hvordan fanden kaster du dem sådan? Det ligner, du kaster dem lidt op. Jeg stiller mig ovenpå hans boks og kaster dem lige ned. De har... Han er en 30 hvid. Eller noget. Han sad i busken. Nå, han så forlade mig så også. Fuck, den er nede. Kæft, det er hyggeligt det her. Ui, jeg tager bare lige alle deres mats. Åh, han er cracked. Han er skrællet om der fuldstændig. Du bare kan blive ved med det der, og så bare jeg løber ind. Det kan vi godt. Han er stadig hvid. Ja. Men den tager lidt mange mats fra dem. Han kæmper heroisk. Jeg står inde i et forsøg. Nok! Nej, hvem synes, det er en god idé? Altså... Hvem synes, så? Hvordan er det nu? Nice. Jamen, hey. det er jo nederen. Altså, det er jo ikke at... Nej, det er det ikke. Jeg stod inde i dem begge to, og så bare skød ned, og så gik skuddet igennem deres loft. Jamen, det giver ikke mening. Nej. Nå, der er en lille pulsgun her, hvis du vil prøve sådan noget. Nej tak. Det er lort.
Åh, oh, jeg ville lige snippe det på rundt, for jeg stod bare skudt ud i luften. Vil du lige have sådan en her, så? Jo, jo. Lige kom ind i bussen. Nej, jeg skal nok. Det er ikke godt, ikke. Han gjorde det. Spøg ham, kønner! Han er 60 HP. Han gjorde det. Okay, lag mods. Han lukkede ud. Nej, jeg tog en pickaxe fra den anden. Nå, okay. Det er den ene. Jeg tror, der kommer nogen ud på flæsken også. Ja. Ja. Og der kommer en bil også. Oh, fuck. Okay. Ja, det kan jeg høre. Og hun får mig væk first try. Og en cone samtidig. Det er fedt. Altså, de har faktisk nerfet mig gevaldigt i det her. Ja, med den der gun der? Ja. Ja. Ja, den reloader virkelig også hurtigt. Altså, det er helt vildt. Ah, sådan ligner du. Gør du ikke? Hun har gode penge, hende der. Hun er one shot! Ja. Hvad blev de andre? Hvor blev resten af festen af? Jamen, festen kørte. Ah. Festen havde ingen intentioner om at være en del af festen. Ej, okay, fair nok, fordi der var lige pludselig to andre hold også, men de... Okay. De skulle væk. Jeg vil lige skrive sådan et, ikke et vredt brev, men sådan... Måske lidt, med en lidt grof truende til Epic, om at de måske lige skal have nøffet deres ting og sager. Ja. Kære fucking lorte Epic. Så er det sådan... Sådan en sandwich... Nej, ikke en sandwich faktisk overhovedet. det har en ret dårlig sandwich. Ja. Hvis man lige siger noget sødt, men også en kant. Lige. Ja. I'm troubled. I'm a troubled individual. Yes. Den kan jeg ikke lave. Jeg kan ikke lave gedeskrid. Det går derud. Der er jeg også nøffet. Det er rigtigt. Nå, der er nogen inden den bygning her. Ja. Rolig med at hoppe ham der. Sådan, let's go. Shotgun, de har derinde. Det var en SMG, men... Jeg døde inden jeg nåede at få et våben, så gik godt noget på nogen andre. Næ. Jeg nåede også at slå en del en person i sit vindue. Hvor meget gav du ham? 104. Det var en vendingmaskine, der solgte soda her. Var jeg lov til at... Lad da være, mate. Jeg ved ikke, hvorfor du skulle ind over fodboldbanen egentlig. Nej, men jeg tror også selv, at jeg kunne reboot derovre, men... Jamen, nå, jeg tænkte, hvorfor tager du ikke på mod Bonnie? Fordi der er UFO'er. Okay. Fedt. De vil have dig. Deep. Okay, super. Men der, okay. Ja, der havde jeg så ikke en chance. They wanted your ace. Rigtig meget. Han har mange fisk. Han har 4 floppers. Kønne. Bid mig numsen med dine tænder. What the fuck? Det er ikke en big pump. Han har 4 floppers, han har lige poppet en fisk. Tak. Jeg tror selvfølgelig også en blow tag, så det er fint, du har med. What? Det er Poggy-dansen. Ja, det sgu da. Poggy? Poggers. Hvor blev du egentlig Liverpool-fan? Altså sådan... Altså, jeg begyndte at... Jeg tror, det var i 3. klasse eller sådan noget, men jeg er først begyndt at se fodbold inden for sådan en nyere tid. Eller... Ja. For de sidste... Hvor gammel er jeg nu? Jeg er 24. Det var da jeg blev... Omkring da jeg blev konfirmeret, tror jeg, sådan rigtig gik op i. Ja. For mere sådan... Grunden til, at jeg blev det, eller sådan begyndte at se fodbold, det var for at have noget... Noget at snakke om med folk, fordi jeg er sådan en social taber. Jamen, det var jeg. Og jeg var rigtig dårlig til at starte sådan have samtaler med folk. Så jeg begyndte at se... Hvor sidder der en derude igen, Nuffy? Oh my fucking god. Ja, det er så... Og du er lige i gang med at fortælle sådan en god historie. Ja, det er en rigtig god historie, faktisk. Men så jeg så begyndte at se fodbold og spille skide godt. Så på det branche og sådan noget. Nok. Hvordan? Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg ikke fik ham der. Og også ham der. Ham, ja. Så det var det, jeg gjorde. Nice. Fordi så havde jeg noget at snakke med folk om. Er det medkit? Ja, vi skal ud. Vi skal ud. Det brænder. Men det spreader ikke så meget mere. Det spreader helt vildt herop. Det kan jeg noget der. Jeg sidder ved sådan en gasdunk, og jeg er bare safe. I har så ikke set mig. Jeg har så ikke liv til det her. Nok en. Ham der, han er ikke knokket. Dø ham, kønne. Dræb ham, ellers er det dårligt. Og du vil ikke være dårlig, kønne. Det vil jeg ikke. You do not want to be bad. Ikke da han kom på dig, kønne.
Det gør hun. Jeg ramte det sidste. Det er ikke godt, at det skulle ramme. Jeg synes, det skulle da noget. Altså, jeg var i gang med en fin historie, så blev bare først fucket af det ene hold. Så kommer der bare et andet hold, når jeg lige bliver færdig med at sætte min smukke historie omkring, hvordan jeg var en social taber. Det synes jeg da... Den tager vi lige en mere på. Lige en sidste. Lige... Ja. Jeg var lige ved lige. Ja, det var godt, du gjorde det. Så hvis de bare semi-nøffer den lidt i hvert fald, og så semi-nøffer den anden også en lille smule. Og, eller bare semi-nøffer mange tingene faktisk. Altså sådan, så tror jeg, at det hjælper lidt på det. Ja. Så når det ikke er nøffet nok, så kan folk vokse sig igen, og så, så kan de nøfte lidt mere. Altid minis her. Det her spot her. Altid minis. Fuck, der er meget, meget shield, what? Meget shield? Meget shield? Læs for du lige lidt. Ja, det er. Hvor er det boardet var? Det, det kan jeg ikke tage mere for. Nå, okay. Der er en deal mere. Jeg har også en. Jeg har også en. Jeg har også en. Okay, jeg har, så, jeg har også en. Jamen, jeg har også en. Okay. Så har vi jo begge to, kan man sige. Ja, fordi jeg har også en. Du havde også en? Ja, jo, jeg havde også en, jo. Ja, okay. Okay, for jeg havde nemlig også en, så. Men ved du hvad, jeg ikke også en har af? En shotgun? Ja, men det var fedt sagt, ikke? Jo, jo, det var det. Ikke også ikke har en af den. Continue. Yay. Imagination. Ved du hvad nu, for jeg gør noget drastisk. Hvad gør du? Jeg har lige lavet min skar om til en AUG. Kontro? Ja, lidt. Det er bare lige splæfte. Jeg kommer til at lige med, men det må du godt. Lille vær med, lille vær med at spise det. Yep, jeg har stoppet. Jeg var meget ret tilbage. en væg. Tak. Mr. Papi McLovin. Det er også noget af navn. Det er... Det er ikke min game. Det kunne have været din smurf eller sådan noget. Der er rigtig mange rap-sange, hvor de siger McLovins navn. Nå. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder rigtigt, men så skulle han have sådan en fake idé. McLovin. Han var en gamer. Ja, det er et gamernavn, hvis man skal... Han er en spiller. Ja, det er han. Stor spiller. Ja, folk går vist bag de huset. Ja, stor spiller med en stor dealer. I wanna be... Nej. What? Jeg tror, det var sådan en mashup af fem forskellige sange ude i der. If you be my girl, den der med, hvordan det går. Og jeg havde sunget Ting Tang Wallabalabang. Ja, det går. Og du var ude i, og det var, og det var en helt anden melodi. Ja, det var, jeg havde ikke glemt melodien. Det var perfekt. Jamen, det er melodi. Er de herinde? Er de? Men det var typisk der en der. Åh, for satan. Der er tre hernede igen overfor. Jeg har ikke ramt noget. Nice. Ja, det den skal jeg have. Jeg tager sådan normalt sniper med. Apparat 94. Jamen, jeg tror også, du kan se min strål efterfølgende. Nå, no, okay. Så kan du bare med det her. Jeg bruger lidt mere skud på det. Nå, det er 188. Havde du den anden sniper? Ja. Kan jeg låne den så? Ja, vi skal op og... Ja, vi kan launch på dem. Ja, gør det. Sæt launch. Kort. 75. Lyd. Ej, nu er den sgu ned og omme. Jeg har minis her, hvis jeg du ikke... Jeg har. 94 på den ene. Ikke cracked, så de har nok masser af skjold. Du bliver ramt, ikke? Okay. Jeg kan ikke altid lige nemmere ramme den her sniper. Det er lidt træls. Kan man skyde den der? Det kan man. Det er smart. Man kan skyde den der scanner ting. Er der en over os? Ja, de er begge over os. Oi, nice. Full damage. Hvor er henne? Den ligger der. Nice. Jeg kan have hans match dog. Det er sgu da min puste her. Nice. Let's go. Hør, det er skuffen. Den der sniper der. Hold nu kæft, mand. Man bliver nødt til... Man bliver bygget dobbelt så meget, som man burde. Ja, det gør man. For man kan ikke bare nødt til det. Man skal sætte cones overalt. Man kan heller ikke sidde i en boks. Fordi man skal have en stær, men det gik ved en alle vejene, så man skal have sådan en dobbeltbox. Det er... Og specielt sammen med den, jeg ved godt, det fungerer ikke så godt for mig. Men når de ved præcis, hvor man sidder hen med den her scanner. Altså, det er jo... Det er færdigt. Men jeg fandt lige ud af, det vidste ikke, man kunne.
Den der, ja. Så går de stykker. Men de når alligevel lige at se, hvor man er, inden man når at spille. Ja, ja. Men så har de ikke sådan præcis target point. Nej, så har de ikke wallhack. Nej.